jeg gør det jo så godt, jeg kan. Sådan! Ja, det ser fint ud, Hanne. Men puh, hvor var det hårdt. Jeg skal lige lidt ned og sidde, tror jeg. Der er altså noget meget vigtigt, som jeg gerne lige vil tale med dig om, Hanne. Altså, det er sådan, at jeg er... Altså, jamen, jeg er simpelthen rendt ind i en stressrelateret... De der to drenge med anden etnisk baggrund end dansk, som holder til nede i tunnelen. Hvad er det nu, de hedder? Ali og Hassan. Men Hanne, min læge siger altså, at du skal hjælpe mig med at sørge for, at jeg ikke bliver for stresset i det daglige. Det er da det, noget, de hedder, Ali og Hassan. De skal integreres, og det skal du stå for, Morten. Men Hanne, jeg tror altså ikke, jeg har de kræfter, der skal til. Og så laver I en flot integrationsudstilling her på biblioteket. Hanne, altså det er ret vigtigt for mig, at du ligesom forstår, hvad jeg siger, fordi jeg har det ikke særlig godt. Jeg kan ligesom ikke klare at skulle arbejde, hvis det er på den her måde, vel? Og op med altså humør, bare... lille Morten! Op med humør! Nu skal du være en god lille bibliotekar og gøre, som chefen op, siger, hva'? Nej, lad være! Han er syg i hovedet, mand! Han er syg kraftedet, mand! Jeg er ikke bange for ham. Nej. Hey, hvad så, fiskefjes? Hej. Ja, jeg vil så høre jo, om jeg måtte have lov til at integrere jer to. Nå, hvad fuck snakker du om, mand? Hvad er integration for noget? Ja, det er sådan lidt svært at forklare. Altså, det kan for eksempel være noget med ytringsfrihed eller sådan noget. Nå, hallo? Er det der, hvor man må sige lige, hvad man vil? Ja, altså på en måde, ikke også? Nå, hallo? Må jeg så kalde din mor for en billig luder? Nej, Ali, det må du faktisk helst ikke, altså... Nå, men så gider jeg ikke. Nå, men... Okay, så må du godt kalde min mor for en billig luder. Nå, du er syg, mand! Hey, hallo! Vi er med! Ja. Yeah. Integration, det er altså vigtigt, ikke? Også fordi, at man skal integreres på en måde, ikke? Og... Din mor er en billig luder! Ja. Hvad må man mere sige? Jamen, altså, man må sige, hvad man vil, og når der er ytringsfrihed, altså, ned i Mellemøsten... Må du så kalde mig for perker? Kom nu! Kald mig nu for perker, ellers vil jeg ikke integreres! Din perker. Åh, sygt! Hvad mere? Din dumme fejlfarve. Hvad? Hey, respekt! hvad kan jeg ellers finde på? Din sortsmusker, din teltabe, din kamelnikker. Åh, sygt! Hanne, det er altså overhovedet ikke, hvad du tror, det er. Det er det altså ikke. Nej. Jamen, det er da fint! Det er da bare så spot on, det du gør der med den integration. Det er flot. Flot, Morten. Nå, jeg har taget en DVD med. Ja, jeg har selv lavet den. Nede i Mellemøsten, der hvor I kommer fra, der er kvinder jo undertrykte. Men her i Danmark er kvinder stærke og frie. Ja, det er i hvert fald rigtigt nok. Nu sætter jeg den på. Så skal I bare se løjer. Se nu her. En smuk og sensuel kvinde. Se nu en muslimsk kvinde, der er blevet rigtig godt integreret. Jeg nyder at sanse, dufte og smage. Voilà, Joe. Det er integration ordentligt syg. Og der mødte jeg andre guld
Hvad skal vi finde på til udstillingen? Rolig, Hassan. Alle ved lige, hvad det skal være. Så smut så ud i verden med jer. Og sygt så, din beskidte møgluder. Nej, Ali. Hey, Ali, det bliver en rigtig fin udklipning, det vi laver, hva'? Ja, for fuck, Hassan. Det bliver en ordentlig syg collage, den her. Gangsters elsker at lave collage. Så, nu er den færdig, Hassan. Åh, den er fin, den der, Ali. Ja, den er sygt fin. Nu skal den bare op og hænge på udstillingen sammen med Hannes syg video. Det bliver den bedste integrationsudstilling nogensinde, Hassan. Nej. Åh, oh, nej. Morten! Nej. Oh. Morten! Ej. Huh? Hvad skal det der forestille? Det er integration. Aha. Åh, oh, nej. Er det jer, der har lavet det her? Ja. Og hvad skal det forestille? Det forestiller en masse piger, der er blevet integreret. Jeg er vild med det! Hvad? Jeg synes, det er rigtig flot, så vi to er blevet integreret på ganske kort tid. Ved I hvad? Nu synes jeg, at I skal gå ud i verden og fortælle alle jeres små mørke venner, hvor spændende det er at blive integreret. Og husk at vise dem jeres diplomer. Værsgo. Så, smut så ud i verden med jer. Så, drenge. Nå, skal vi ikke spørge Crazy Girls, om de vil være med? Ja, det var da en god idé. Ej, jeg er klart. Jeg er totalt støder. Hey, Walla. Mig og Hassan er blevet totalt integreret i dag. Det skulle I også til at blive. Integreret? Er det ikke noget, man har i skolen? Nej. Det er rigtigt nok, hvad Alice siger. Alle de integrerede kidslater, de er totalt glade og friske. Jeg tror, det vil klæde jer tre rigtig godt at lave noget integration med hinanden. Ej, hvad er det her der? Det er vores diplom. Diplom? Lad mig se. Ej, Louise, gik lige her. Hallo? Hvorfor griner I? Hanne, vil det sige, at du er glad for udstillingen? Jeg synes, den er skøn. Det har jeg godt nok ikke regnet med. Morten? Ja? Jeg har en lille tilståelse til dig. Hvad er det? Ja? Jeg tænder på integration. Nej. Åh, lille Morten. Morten. Hvor er du? Kom så frem, du. Åh, du gemmer dig, din lille... Nej. Morten, nu kommer jeg. Nej. Hvad gør jeg? Jeg kan ikke få vejr. Hvad skal jeg gøre? Nej. Nej, nu kommer jeg. Nej. Hallo, Hanne. Jeg skal lige tale med dig en gang. Ali, kan du ikke se, vi lige er midt i noget her? Ja, Morten, så. Hey, jeg ved godt, at der er ytringsfrihed i den her land. Men hallo, der må være en grænse for, hvor meget man må svine hinanden til. Hvad snakker du om? Hvad står der her? Der står jo bare, tillykke med, at du er blevet integreret. Du er nu 100% dansker, ja. Hey, Hassan. Hvad? Så du er færdig med at kalde mig dansker? Er du med? Og du, Morten, du kan godt tørre det grin af dit fjæs. Hey, Morten. Ja, Hassan. Hvad var det egentlig, Hanne var ved at gøre ved dig, da vi kom ind? Det ved jeg ikke helt præcist, men det var meget ubehageligt. Nå, du skal ikke finde dig i noget for den skumle killing.
Tak, Ali. Knyt bissen, Nikker. Din mor er billig luder. Ja. Okay, Perker.